Velkommen til Aktivitetscenteret. Du er velkommen til at komme forbi og se, hvad det er, vi laver. Se videoerne eller besøg vores hjemmeside. Vi gik en time i parken. For du kan ikke følge mig. Nej, det kan jeg ikke. Der er noget med, du skal hen på vores hold i morgen.